Hvordan var fornemmelsen af at få at vide, at vi var besat? Ja, det var en dum fornemmelse, fordi vi var vant til at være frie mennesker, der kunne gå på gaden, som det passede os, ikke? I den første tid, der var der ikke mange soldater på gaden i Frederikssund, men de kom så senere. Jeg boede i udkanten, og den dag det skete, der gik tyskerne op igennem Sønderjylland, gik over grænsen der, og flere af vores gode soldater blev dræbt ved den lejlighed. Og så bredte de sig ud over hele landet efterhånden. De kom med store vogne, med mandskabsvogne med mennesker i. Og jeg oplevede den dag meget specielt, fordi jeg havde fyldte 10 år den dag, da det skete, den 9. april 1940. Og jeg lå jo der i min seng og var ved at vågne op. Men det var til en meget, meget høj og bragende lyd, og jeg troede, det var vores brændekomfur ude i køkkenet, der var røget i luften. Det viste sig så, at det var flyvemaskiner, der fløj lavt hen over hustagene, så man kunne se hagekorsene og piloterne oppe i cockpittet. Så lavt nede var de. De var nu på vej til Norge for at besætte Norge. Det var sådan set det første, jeg oplevede omkring besættelsen. Men det kom så i radioen, at der var tyske tropper, der havde besat Danmark. Og vi var meget spændt på det, men jeg tog min skoletaske og gik i skole den dag. Og hele skolegården var fyldt med elever. Jeg gik på den private realskole, hvor man havde meget strenge regler. Så jeg sluttede mig til alle de elever, der var kommet og stod rundt omkring flagstangen midt i skolegården. Det danske flag, det blev hejst op, og vi sang danske fædrelandssange. Og da vi havde været igennem alle dem, vi kunne huske, så blev flaget sænket til halv. Og så havde vi jo en skolebestyrer, fordi det var en privat skole. Og han fortalte os så om det og sagde, at vi skulle tage det stille og roligt, hvad vi så også gjorde. Vi var jo så blevet besat.